Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Detective Pikachu, som altid må I gerne have et like. Og hvis vi kan nå de 200 likes på den her, eller det her afsnit, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Og så husk at skrive ned i kommentarfeltet, fordi jeg har dagens spørgsmål fra en af jer. Og I kan komme med i serien, hvis I skriver nogle spørgsmål. I dag er der en, der har skrevet Glow Gold, der spørger, hvorfor spiller du ikke GTA 5 online? Det kan jeg godt lide at spille, men jeg har så mange andre spil, jeg gerne vil spille. Og jeg kan godt lide at spille nye spil, så jeg spiller som regel, eller ikke som... Det er meget sjældent, at jeg spiller et spil i rigtig, rigtig lang tid ad gangen, fordi der er så mange nye spil, jeg gerne vil spille. Og det er derfor, jeg ikke spiller det. Det kan være, at jeg livestreamer GTA 5 online på et tidspunkt, men lige nu gør jeg det ikke. Men jeg har faktisk livestreamet det før. Lad os hoppe tilbage til spillet og huske at stille nogle spørgsmål. Godt arbejde. Ja, det ser ud som, det var det værd. Lad os komme i gang med at sammenligne vores fjer. Eller vores forskellige fjer. It looks like we were correct. Hvem ejer den sorte fjer? That we found at the scene definitely came from a Murkrow. Quick, let's do an interrogation. Det var Murkrow. All right, I get it. I'm sorry I entered your nest without asking. Anyway, you fought with Apom, right? Murkrow! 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 You didn't, huh? Tim, why don't you show it what we found? This feather is yours, right? It was lying next to the Apom that fainted. Alright, so it was you. I'm assuming you had your eye on the necklace. So, what did you do with it, huh? You lost it during the fight. That's a very lame excuse. And now you're saying it was someone else. But... it seemed like you and Apom were the only ones that were there. You're saying Burmy were in that tree. Well, I guess we'll check that out. Right. Okay. Nå, hvis vi skal tro på, hvad Murkrow siger, så skulle der være en Burmy i det træ, nær det sted, hvor Apom ligger. Vi er endelig nået hen til Murkrow, og så er vi direkte tilbage, hvor vi startede. Det er ikke helt sandt. Vi har lært en masse nye fakta, og vi når stadig tættere på den halskæde der. Okay, der skal vi skal finde ud af, hvor der er den der sådan en bunny ting, tror jeg den hedder. Jeg kan ikke helt huske, hvad den hedder. Jeg tror, vi skal herover af. Okay, forestil mig, at den gemmer sig herinde. Det kan være, at vi skal tjekke... den er stadig ude, ikke ved bevidsthed. Hvis vi nu killer den med en fjer, den vågner ikke op. Hvad med det her træ? Det er træet, hvor Murkrow talte om. Det ser ikke ud som, der er nogen her. Jeg er sikker på, at det er svært bare at svært ved bare at kigge på den. Lad os lige skubbe til det lidt. Okay. Det er Burmese. Jeg troede, det var nogle andre ting. Sorry if we startled you. There was a fight at this tree earlier, and we think a necklace may have fallen nearby. You know anything? Burmese? Okay. Well, thanks anyway. Burmese? Wait, don't leave yet. There's some more stuff we'd like to ask. Burmese? I think they might be afraid. Well, they are jabbering about a ball flying around. A ball? Just two more questions. What happened after the fight? Did anyone else come around? Undskyld, kan vi spørge om nogle forskellige spørgsmål? Vi spørger om halskæden først. Du sagde, du ikke ved noget, men selv små ting kan hjælpe. Ved du noget? Brrr. Og så du husker, der har været en kamp, men du ved ikke noget om halskæden. Opdagede du noget med kampen mellem dig, Apom og Murkrow? Brr, brr. Ingenting. Ingen gang små detaljer kunne faktisk hjælpe os. Brr. Og så en af dine venner blev fanget i kampen. Brr. Nå. Og han er ikke kommet tilbage nu, hva'? Så mangler en Burmy. Okay. Og omkring bolden. Og jeg ved godt, de er lidt forvirret lige nu, om hvad der skete med bolden. Hvad er det her for en bold? Brr, brr. En sort og hvid bold. Og hvorfor er det skræmmende? De taler så hurtigt, jeg ikke rigtig kan følge med, hvad de siger, siger han. Der er en eller anden bold også. Okay. Brr. Så forsvinder de. Hey, Tim. Okay, hvad siger han til os? Hey, Tim.
De siger, at en af bømierne ikke er kommet tilbage nu. Nå, så må vi lede efter en, okay? Men hvordan? Ifølge de der bømier, så må den være et andet træ. Så måske skal vi skubbe det træ ind, ligesom vi lige har gjort. Ja, det er måske rigtigt. Det kan være, at vi kan finde nogle øjenvidner også. Og lad os ikke glemme at interviewe folk. Har det. Og det var sjovt, hvis han var gemt i den her. Nej, det var dog ikke. Nå, hvis vi skal skubbe til nogle træer. Hvem har med ham, jeg slet ikke talt med? Undskyld, jeg har lidt travlt. Det ser ud som, at den Burmy ikke er ved træet. Ved du noget om det? Den her gut, det ser ikke ud som, at han gerne vil tale med os. Hvad er det, du laver her? Jeg leder efter noget. Jeg har tabt en meget, meget dyrebar pen. Undskyld, mange tak. Det ser ud som, at den her gut faktisk leder efter noget. Han leder efter en pen. Den skulle vi selvfølgelig næsten have talt. Ham skulle vi næsten have talt med fra starten, fordi så kunne det være, at han kunne det er sikkert noget med, at man skal give ham, og så med, at han taler. Taler om Burmien her. Vi leder efter en Burmy. Ved du noget om den? Jeg koncentrerer mig om pittos, så jeg har ikke set noget. Han har ikke set noget som helst. Hvad med de her pittos? De spiser og sover, og så flyver de væk, står der. Griner nok. Altså, det ser ud som, de flyver væk, fordi du gjorde dem skræmt. Undskyld, det var ikke på den måde. De pittos var okay. Ja, de er søde, er det ikke det? Jeg er glad for at se, at du godt kan lide dem, siger han. Der er pittos overalt, og det er første gang, nogen har set en. Ja, de er ikke i de byer, jeg kommer fra. Okay, så du kommer langt væk fra. De fleste af dem kommer fra Rhyme by, og de er kommet hertil herfra. Og måske kan vi få de her pittos tilbage igen på en eller anden måde. Hvad hvis du spørger den her gut? Spørger om pittos. Hvordan får vi pittosene tilbage? Altså, hvis du giver dem mad, så tror jeg, de vil komme til mig. Pittoerne kan godt lide dig. De lide mig. Mad? Ja, du kan få noget ved caféen i den her park. Okay, tusind tak. Okay, lad os få noget af det der mad der. Okay, nu er vi på total ekstra eventyr her. Hvad hvis vi lige ryster til det her? Okay. Ikke noget der? Heller ikke noget der. Okay, det kunne jo være, at vi lige fik en af dem der ned her. Der er også nogle, synes jeg kan huske, nogle træer herovre. Der er heller ikke noget der. Lad os lige tage det her, hvor den gamle mand står. Okay, lad os få det der med så. Det kan være, at pittosene lige fortæller os, hvor det er. Det er et stort træ, der. Der sker noget her, faktisk. Hey! We found it. It's Burmy. Are you sure? Yeah. But this one looks a little bit different from the ones we just saw. Hey, can we talk to you for a second? Oh! Don't get close to Burmy. Why? What in the world are you talking about? Are you its guardians? We're not trying to eat it or anything. We happen to be looking for something and we just want to talk to it. My questions have to be answered by you? I heard of being protective, but yeesh. Oh well. Okay, hvad sker? Wormadam, vi spørger om halskæden. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, der var nogle problemer med træ her i dag, og der er en halskæde, der forsvundet på grund af det. Det ser jo ikke ud som, de ved noget om problemerne, og de har heller ikke set halskæden. Så det kan vi ikke få hjælp med. Der var en Burmy, som var nær springvandet. Er det den her Burmy? Okay. Burmy. Så du siger, at de ikke er relateret? Nå, lad os tale med dem direkte. Der er ikke noget bevis på, at de her har været involveret i problemerne. Kan du ikke lade os tale med den specifikke Burmy? De vil ikke... Vi kommer ikke nogen vejen på denne måde. Lad os tage videre, Tim. Vi skal have fat i et eller andet. Det er fordi, den der Burmy oppe i toppen... vurdere ud fra den reaktion, så er der i hvert fald noget galt med den der trash cloak Burmy. Vi kan ikke tale med den direkte. Ja, så vi er nødt til at finde et bevis, som vil gøre den store Wormer den glad. Lad os få noget information omkring den der Burmy der. Okay, så der er simpelthen den store væk snak med os, fordi vi lige skal gøre noget. Lad os lige købe de der pitto ting. Vi spørger lige om pitto mad. Vi hørte, der er noget mad, som pitto skal klide. Ja, vi har nogle portioner, som lader det... af brød, som du kan få, hvis du gerne vil have. Ja, tusind tak. Så vi får noget pitto food. Spørg lige om Burmy. Ved du noget om Burmy?
De kan godt lide at være i springvandsområdet. Og de kan ikke lide insekttype pokémoner. Men de er ret søde. Hvad siger hun noget nu? Spørg om Burmy. Ved du noget om Burmy? Slurp. Den dufter lidt surt, ligesom jorden. Okay, det var bare det, de vidste. Det var ikke så meget. Ved du hvad, jeg tror, vi skal over og lege med de her pittos. Det kan være, at de ved noget nu. Ja, lad os lige smutte tilbage. Jeg tror, det er sådan noget. Vi har selvfølgelig ikke rystet det træ derom. Ej, men det er den der Burmy, der ligger der. Vi må bare ikke snakke med den på grund af den store der. Det er den smore, ikke med noget. Åh, du har noget mad. Ja, her er det. Okay, hold lige øje. Kom så. Åh, de er tilbage. Åh, det er så rart. Jeg føler mig så tilpas, når jeg leger med pittos. De er så søde. George, Hugh og McCoy hedder de. Den her gut er rimelig træt. Lad os lige holde os lidt stille for et øjeblik. Okay. Doof. Spørg lige om Burmy. Ved du noget om Burmy? Doof. Okay, jeg var rimelig... jeg regnede lidt med det her. Jeg tror ikke, de vil være i stand til at fortælle os noget om dem. Hvorfor hedder du McCoy? Doof. Okay, og Huey? Hvad med George? Doof. Okay, hvad er dit navn? Doof. Du har glemt dit navn. Sikkert mærkeligt kreatur. Gætter på den gamle gut, bare kalder det lige, hvad han vil have. Nå, det er en ærgerlig sandhed her. Okay, jeg tror ikke, vi har lært så meget af... Altså, kan han noget ham der? Han er ikke interesseret i noget som helst andet end pedos. Okay. Hvad med ham der nu? Og ham... Okay, ham der, han er altså lusket. Han ved et eller andet, gør han ikke det? Hvad med de små her? Og de ved selvfølgelig ikke noget stadigvæk. Okay, lad os komme ud af den her. Hvad med, vi skubber til den? Nej, okay, den vågner. Hvad med hende der? Hun må vide noget. Ved du noget om Burmy? Det træ, hvor Burmy lever i, har flere blade end de andre træer. Men der er noget, der har været på mit... noget, jeg har tænkt over. Hvad er det, du har tænkt over? Skraldet er forsvundet. Skraldet nær det sted, hvor Burmy lever. Det faldt ned på et tidspunkt. Men nu er det alt sammen forsvundet. Hvad er der sket? Da jeg tjekkede i morges, så var skraldspanden fyldt med skrald. Men da den tippede over, så er der meget mindre skrald, end der var før, faktisk. Måske er der nogen, der har gjort det rent. Apommen var involveret i kampen. Så jeg tror ikke, der er nogen, der vil gå nær det. Okay, hvad i alverden? Skraldespand? Kan vi se den skraldespand? Det kan også være, at vi skal... Næh, der er også en skraldespand til venstre, eller til højre faktisk, nede ved caféen. Det kan være, at vi lige skal herover før. Nej, det kan vi ikke se. Jeg har ikke helt forstået, hvad vi skal. De står og hygger sig derovre. Det kan være, at vi taler med dem nu. Hey, hvad så? Hvad vi? Dem skal vi ikke lege mere med. Hvad med ham der? Ved du noget om Burmy? Nej. Jeg ved intet om Burmys. Ved I noget om Burmys, Starly? Det ved jeg heller ikke noget om det. Hvad med ham der? I spørger lige. Okay, Burmierne har levet her længere tid, end de har. Fint nok. Jeg tror, vi skal tilbage til caféområdet, fordi det er noget med en skraldespand. Det kan godt være ham der, den gamle mand, der står ved skraldespanden. Han ved et eller andet snaskelasket. Så lad os lige finde ud af, hvad han ved. Altså, gamle mennesker i en tæt på en café. Det kan kun betyde problemer. Ellers, så er der overhovedet ikke her. Han ved sikkert heller ikke noget. Jeg tror altså... Jeg skal finde ud af det. Hvad med dig? Ved du noget? Ved du noget? Jeg er glad for, at du spurgte. Jeg vil faktisk gerne blive en Pokémon-professor, da jeg var yngre. Lad mig fortælle dig om Burmys. Okay. Burmy inkorporerer ting, der er rundt omkring den, for at lave dens hud om til det. Det kommer an på, hvad for noget ting, den inkorporerer ind i den. Så vil den blive tre forskellige ting. En plant, sand eller... skrald. Så den har noget skrald. Okay. Men vi spørger lige hurtigt. Plante. Ja, det er nemt. Sand.
Yes, det er nemt nok. Trash, lad os spørge om det. Der er, den er lavet af skrald. Du kan se en masse af det nede i byen. Ah, okay. Annette, så han må have skrald på sig, kan man sige. Hvad hvis vi går tilbage og snakker med dem nu egentlig? Hvordan snakker jeg overhovedet med dem? Sådan der. Where am I? Nej, vi kan stadig ikke spørge dem om noget, faktisk. Hvad siger han egentlig? My body's getting stiff. Therefore, I do aerobics. It helps me relax and clears my head. Okay, fint, mester. Hvad kan du? Der er heller ikke noget der. Du kan heller ikke noget. Nej, overhovedet ikke. Hvad med dem her? De har måske set noget om noget skrald, faktisk. Der er en masse forskellige slags. Tre forskellige. Det synes også om, at deres former er forskellige. Den gamle gut derovre ved måske noget. Ham har vi lige snakket med. Ved du noget om Burmy? De udvikler sig ind til Waterman. Måske det er rimelig åbenlyst, men alligevel. Hvad med T-Pick? Ved han noget? T-Pick? Så Waterman kan godt lide Burmy. Okay, det er det eneste, han ved. Hvad med Taylor her? Ja, ved du egentlig noget mere? Nej. De ved intet. Vi har lært en masse ting, vi godt vidste, faktisk. Men jeg synes ikke, det får mig tættere på det her. Okay, det hjælper slet ikke. Hvad med herovre? Okay, hvad med den der pind egentlig? Jeg ved, om vi kan finde den et sted. Jeg synes ikke, jeg kan se nogen pind nogen steder. Dog. Lad os smutte over mod venstre igen. Der er nogle dudes, vi ikke har snakket med. Det kan være, at den der knægt ved, hvor den der pind er. Hvad med dig? Okay. Vi kan spørge. Han har bolden. Burmy er bange for bolden. Ved du noget om det? Det er faktisk... sidste nok, okay. Så var der en bold, der ramte den, og så ødelagde den dens beskyttelse. Okay, tak fordi du fortalte mig det. Det kan være, at vi skal bruge bolden så. Ved du noget om Burmy? Ja, der er nogen af dem, der laver de træ derovre. Det er altid ved trætoppen. Jeg ser dem ikke så tit. Scrag. Hvad er der? Hvordan er pedos? Og de er søde nok. Okay, jeg kan godt lide dem. Okay, så hvor man der kommer nogle gange ned fra det træ for at lege? Nå. Altså, jeg gætter på, at vi næsten skulle have den der. Jeg gætter på, at det betyder, at... Hvad så? Hey Tim, det er en gut, der ligger leder efter pinden over i springvandsområdet. Lad os tale med ham om den tabte pind. Okay, hvorfor det? Okay. Spørg ikke, hvorfor. Han vil gerne have, at vi taler med ham her. Jeg har... Okay. Okay, hvor tabte du pinden? Hvad for det her? Det var sidste aften. Jeg blev så jeg blev helt forvirret, da jeg tog noter, og så tabte jeg den. Ved du noget om den? Nej, det var ikke på den måde. Tusind mange gange tak. The missing pen and the busted cloak. What are you thinking, Pikachu? Wait, hold on. Bolt of brilliance. The missing pen. We will find it in Burmy's cloak. Okay, hvad er det her om? Vi hørte, at Burmy godt kan lide deres kapper at lave ting rundt omkring dem. Hvis der lå en pind tæt på den Burmy med den ødelagte kappe. Nå, lad os tage derhen og tjekke det. Men så skal vi have den der bold, skal vi ikke det? Hi. Yes, we're back. I'm sorry, but can we investigate your cloaks? What did they say, Pikachu? They said no way they get ticklish. Watch out! You okay? Whoops. Are they hurt? Sorry. Be more careful, okay? Okay. Hey, check it out. Looks like my prediction was right on. That's great. What about the necklace? Slow down. I'm getting to that. A genius cannot be rushed. Okay, vi fik hans pen. Og ligesom da, så fik vi pinden. Der er en høj chance for, at halskæden på en eller anden måde er inkorporeret i en Burmese kappe.
Men det ser ikke ud, som den kom ud lige nu. Er det den herover? En skraldekappe Burmy. Kan jeg vide, om det er det, drengen snakkede om, at dens kappe var anderledes? Måske er det urelateret. Ja, der er et eller andet trick i hvert fald omkring dens kappe. Hvorfor blev den i en trash cloak? Okay. Nå, lad os hoppe tilbage til ham her. Han må vide noget nu. Han må være glad for, at vi kommer tilbage. Hvad, jeg har lidt travlt her. Vi giver ham pinden. Er det her din pind? Åh, du har fundet den. Tusind tak. Det her, den her pind er en gave fra min far, så jeg er rimelig glad for den. Har han noget at sige til jer? Det var bare det. Okay. Mærkeligt. Okay. Hvem er ham her? Ej, vi skal nok tilbage til de der Burmies nu. Mindre han har noget at sige til os. Overhovedet ikke. Lad os smutte herover til højre. Åh, hvad sker der egentlig herover? Det er bare endnu en dove. En pidove, der ligger der og chiller. Vi smutter... Åh, du har ikke noget nyt at sige, vel? Nej, vi smutter lige til højre her og snakker med de der Burmies igen. Det kan være, der sker et eller andet nu, hvor at de ser helt normale ud. All right. Jeg får noget, hvad man skal. Another theory, it was a plant cloak Burmy, and it got all caught up in Napalm's fight, which caused its cloak to break. So here's a question for you. What evidence points to that? Okay. Hvad for noget evidence er skyldig, at... Okay, vi prøver at give ham bare det her trash can og se om det er godt. So that's what you think, huh? Oh, nej. Now we need a reason it became a trash cloak Burmy. And did you notice anything strange that happened near the spot where the plant cloak Burmy were? Nej, det er forkert det jeg laver. Men vi reset lige. Vi skal poppe det her på. Oh, and then? Så skal vi så finde ud af hvem der har snakket noget. Master Cloak. Why did it become the trash cloak? Lad os lige prøve det her. Good. That's it. You're right. Now, let's head to the place with the Wormadam. Okay, sådan. Vi skulle lige have trykket på den her case list. Det var da godt, jeg ikke lige fattede det. Okay, nu ved jeg lidt, hvordan det her spil foregår. Hey there, you got a sec? Would you mind if we took a look at your cloak? We think the necklace we're looking for must have gotten mixed up in Burmy's cloak. It's not in the cloaks of the other Burmy, which means it can only be in this one. Come on, why are you so overprotective? Will you let us look if we show you some proof of a Burmy's cloak changing from plant cloak to trash cloak? That's good. Tim, do you have some proof? Yeah. Okay, vi skal bevise, at empty can. Vi viser lige. Vi ser ham lige. That's not right. Det var han ikke. That's good. Tim, do you have some proof? Yeah. The leaves, the red berry. Så må det være de der. That's right. Det er proppet ind. Dumt. This is what happened. The Burmese cloak got caught in the fight between Murkrow and Napalm and broke. These leaves are from that cloak. But that's not all. Listen up. Burmy got flustered, and so it decided to make a new cloak out of nearby trash. Thank you for your understanding. Now, I'll make this quick. You found it, the necklace. Yep. Let's go deliver it. Yeah. And that problem is solved. Fit.
Tusind tak, fordi jeg sidder med. Vi har løst vores første mysterium, ser det ud, så nu skal vi bare tilbage og aflevere den her halskæde. Tusind tak, fordi jeg sidder med. Det her, det er Detective Pikachu til 3DS, og I må meget, meget gerne efterlade en kommentar, så jeg kan svare på nogle af jeres spørgsmål. Og så husk at efterlade nogle likes. Hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg glad. Vi ses. Hej.